Jeg tror sgu det er for sent. Hvordan kan man bare lukke det ned? Ja, vi skal ud herfra. Holy shit. Så er der fandme gang i lortet. Jeg tror vi skal den vej. Yes. Jeg vil lige prøve at se om jeg kan holde øje med dem. Mine to fyre. De løber derind. Et G. Nej. Jeg skulle fandme tro, det var for sent. Så alle de der entities, det er simpelthen døde mennesker. Så ved I det. Hvis I ikke allerede vidste. But the last thing the Infoworld needs is a son of a bitch like you. Fuck you, bitch. Get out of my way. Clayton! Gamle mand. Get me out of here immediately, Clayton! Agent Clayton, that's an order! Yeah! Consider that my resignation. Tak for det, Ryan. We're gonna die here. We're all gonna die. Okay, hvor lever de hen? Oh shit. Hvor skal vi hen? Skal vi derind? Det tror jeg. Er det ikke her? Nej, derind måske. Åh nej, jeg ved ikke hvor jeg skal hen. Jeg tror jeg skal derind. Seriøst, skal vi bare vente på at de bliver færdige med at snakke? Hvor er det, du vil hen? Den går derud. We're out of time. Kom nu. Jeg var faktisk herinde før, ja. What are you doing? It's a portable containment field. Should protect me long enough to reach the condenser and trigger the manual self-destruct. Might be our only chance to close the rift. It's a long shot, but it's the best I got. Come on, you're talking crazy, Cole. We need to get out of here, let the military clean up their own fucking mess. We got it. Jody, no. Paul's right. It's our only chance. Kom så, Ryan. Du skal med. Ryan? Vi er bedst, når vi er tre. Så ved jeg, at alting nok skal gå. Sammen kan vi lappe verden sammen. Så går vi fandme. Fandme noget af noget science fiction udstyr vi har fået på. No one's ever been before, so there's no telling what we'll find down there. How much time do we have after we've activated the self-destruct? The system was designed to be activated remotely. The explosion will be practically instantaneous. We're not coming back. Mhm. Altså det for at redde verden. Let's do what we have to do. Haha, jeg løber hurtigere end jer, bitches. The condenser zone is on the other side of that door. We've got company. Well, they haven't seen us yet. It's our only chance. Jesus. I hope you're right. Or a little trip into the Infoworld might come to a sticky end. Oh, no. De må ikke opdage os. Joe, don't get too close to that. Let's go. Let's go. Move it, move it, move it. Oh shit.
Nu har det vist ikke så godt. Åh, jeg krydser fingre for, at jeg klarer det her. Vi skal helt derhen, mand. Nu. Eller hvad? Jo, det var sgu godt nok. Uha. R2. L1. Hohoho. Fandme lige på hårdt det her. Okay. Og det var sådan, man må ikke blinke. Nej, gå derind. Sådan der. Kryds, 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 kryds. Det er bare, hvis man blinker, så er man for sent på det. Kom nu, Cole. Jeg skal hen til Cole, jeg er ligeglad. Skal hen til Cole. Det var så mit eget valg, det her. Hen til Cole. Det er fordi Cole, han er sød. Han er altid hjulpet. Like dirt for fine. The black sun, Jody. Or nobody will make it. He's right. Come on, Jody. Nej, Cole. Hvad kan vi gøre? Hent på hans sår. Sådan. Hvad gjorde vi? Han lever stadigvæk. Så men lad os se. Alright, Ryan, let's do this. Let's do this shit. Min controller, den ryster lidt så meget, som den aldrig har gjort før. Ej, mand, det er irriterende. Jeg kan ikke se noget fra alle de ånder. Jeg hader, når de ånder mig i hovedet. Så er det mig, der styrer igen, åbenbart. Skal vi under den, eller hvad? Der er sådan en ting over os nu. Eller skal vi bare videre? Der er nogen der. What the fuck? You hear that? Don't listen to it! Keep going! Who are they? Ja, hvem er det? Sjæle? Fortabte sjæle. Så det er sjæle, der ikke er kommet videre. Vi sidder ligesom fast, det her sted. Det er synd for dem. Lad os prøve at se, om vi kan hjælpe dem. På en eller anden måde. Var det fordi vi kom for tæt på, eller hvad? Hvor fanden er han henne, Ryan? Det kan være, han er gået foran. Bare lige for at tjekke det ud, om det er okay. Han har i hvert fald ikke mere. Helen. Laura!
Nej. I can't find them. I call them, but they don't come. Bebrejt, tror jeg. Nathan! Look at what you've done. You've destroyed everything because you can't face the truth. I miss them. Nej, du skal ikke skyde mig, mand. Fornuft. Let me pass, Nathan. The condenser must be destroyed. You know it's the only way. Lad mig nu komme forbi, mand. Nathan. Han er bare blevet fucking sindssyg, mand. Nej. Well, that's one way to do it. Oh, I missed you. I missed you so much. Vil lige tage ud over. You're the only one who can fix this, Jody. Do it. Do it for me. Jeg skal prøve. Åh, mand. Jody, fuck, there you are. What happened? He found what he was looking for. Come on. Åh, hvor er det barsk, mand. Men ja, ja, han fik sin familie tilbage. Og han vidste jo, at han kunne ikke leve uden dem. Og så døde han. Så mund ikke, det på en eller anden måde var den eneste vej for ham. Men nu skal vi kraftedeme rydde op for ham. For helvede. Skal vi lige have en dem her igen? De her med pilene. Ja, det skal vi. Haha, fedt. Jeg elsker det så meget. Oh! Det var tre gange til højre og en til venstre. Nu tager vi lige en skrot op. Så tager vi lige en til venstre. Så tager vi lige en skrot op. Åh, kryds! For galen! Måske er det bare en hundevalp, som vil lege. Who knows? Så virker de her lagt mere. My containment field's not working. What? You sure? Check the panel. I'm telling you, it's not working. Fuck. Fuck, fuck, fuck. I gotta think. Think of something. Fuck. No, no, what are you doing? You stand the best chance of destroying the Black Sun. Just take this and do it. No, no, those things are gonna slaughter you. Take the damn belt and destroy the fucking condenser. Jeg begyndte bedre og bedre at kunne lide ham. Nu har han jo også sagt op. Tak skal du have, Ryan. Get out of here before I change my mind. I will survive. Cause I spent so many nights thinking da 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 ba da ba da ba da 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 da. Prøv lige at se, hvor det kører, det her. Åh nej. For tabt til sjæle. Leave me alone. We inject you with a neural acid, which will put you in a cirkel. Cold. Exactly what we did with your matter. It's too late, Jody. Kus. Kus igen. Damn, det er intenst her til sidst. Det sidste stykke. Det er Salim.
Dang, mand. Kommer det hele lige tilbage igen? Eller i hvert fald noget af det. Salim her var en god dreng. Fuck, mand. Hvad sker der lige med kryds og cirkel? Det er sgu næsten det hele, man ser igen. Nu er vi også tilbage til teenage-perioden. Så er vi fandme med barn. Ej, mand. Kom så, Jodie. Aiden er en søn. Aiden. My twin. Ja, for helvede. My brother. Åh. Kæft, man, den her historie, den hænger bare sammen på alle måder. Shit, hvor er det fedt. Hated you for years. You were a part of me. Dang, det her spil, man. Huha. Det giver mig kuldegysninger. Så Jodie, klarer du den? Vi står ved sådan en nærmest grænse, eller hvad det er. Så hvis vi går til venstre, så er det nok livet, og hvis vi går til højre, så er det nok døden. Men hvis vi går til livet, har vi så stadigvæk Ryan. Og døden, det er så Eden. Vi vælger højre. Jeg vil gerne, jeg vil rigtig gerne vide jer derude, hvad I vil vælge her. For jeg gætter på det liv eller død. Jeg vælger højre, fordi Aiden er der. Living, feeling, being in love. I love you, Jodie. Growing old. I love you. So many things I still have to do. God. Hvad fuck skal jeg vælge her? For jeg har lyst til at være, jeg har lyst til begge ting. Leve videre og hjælpe Ryan, eller tage tilbage med Aiden. Og lige så snart jeg dør, altså bliver gammel nok, så kommer jeg alligevel hen til Aiden. Kan det ikke passe? Det lyder meget rigtigt, synes jeg, i hvert fald. Så jeg kan vælge at dø nu, eller lige så godt, da jeg vælger liv. Correct me if I'm wrong.
Skriv kommentarer, hvad vil I have gjort? For det lyder jo rigtig nok, synes jeg selv. Så når jeg dør, så kommer jeg alligevel derhen. Men dør jeg på et eller andet tidspunkt. Åh, det er så trist. Så jeg kan bare sige, vi ses senere, Aiden. Ikke sandt? Kan vi nå det? Eller måske dør vi alligevel. Ej, men... Seriøst, jeg synes altså, det lyder meget rigtigt, det jeg selv siger. Men vi møder ham igen. Aiden? Nej, han er væk nu. Det er selvfølgelig rigtigt, vi skal leve resten af livet uden ham. Så. We made it. Jordi, we made it. Det er så lige det, om vi kan det. Aiden? Arh, jeg føler altså stadigvæk, det var det bedste valg, det her. Det er jo så lige et spørgsmål, om vi kan leve resten af vores liv uden Aiden. Shit, man. Åh, det her spil leder med sådan et spil, der får en til at blive blød i knæene. Dang it, man. Jeg tror, spillet er slut nu, desværre. Desværre. Men lad os se, om der er mere. Sort sol. Så vi ser, om jeg er internet. Det har jeg. 62% afviste eller udskyd Ryans forslag. 78% helbredte Cole. 88% Ryan overlevede. 81% valgte livet. Okay, det var egentlig en del, der valgte livet så. 69% tog CIA pengene. 75% overbeviste Dawkins. Han tog sit eget liv. Shit, man. 95% lukket ned for den sorte sol. Men prøv at se, hvis I ser på det der dernede i hjørne, venstre hjørne. 81% alligevel, der valgte livet. Og måske har det været, fordi folk har tænkt det samme, som jeg har gjort. Det er bare ærgerligt, at vi skal leve uden Aiden. Eller Jody skal. Men ja, som jeg har sagt 17 gange indtil videre, jeg vil meget gerne vide valg. I ville have valgt. Jeg der ser med. Så vi prøver næste, og så se, hvad der sker her. Epilog. I don't know, I don't care. Huha. Memories are all confused. Men det er fandme et fedt sted, hun har fundet. Hun bor nu. I'm losing my sense of time. I no longer know what happened before or after. Everything's playing inside my head at the same time.
the investigation continues in an effort to determine the cause of the accident that cost 283 lives on a Pentagon military base. Government representatives confirm that the authorities are working hand in hand with the investigators to shed light on this appalling tragedy. The CIA is leaving me alone for the moment. I suppose they're too busy building another condenser to worry about me. I know they'll never abandon their experiments. Now that they know what's on the other side. Honestly, I don't give a damn. Now I need to reconstruct my life. Prøv lige at se det her sted, man. Det er så smukt. My life without Aiden. For as long as I can remember, I dreamt of living without him. Untied, without his constant presence by my side. I got what I wanted. Never been so unhappy in my life. I feel like part of me has been amputated. Crying all day. Åh, hvor er det trist. Igen nu. I know it's stupid. Trist, trist, trist. Det er ikke dumt. Shit. Det er forståeligt. Han har været en del, som hun siger. Ja, yeah, Cole, han overlevede. Fucking fedt, mand. Cole, han er den bedste. Hvad fanden er det? What? Hvad skal det sige? It took months. Months of nothing passing by. And I woke up. I knew it was time. Time to start again. To build a new life. Alene, Zoe, Jay, Ryan. Er det ikke mest rigtigt, hvis det er, hvis vi er Ryan? For helvede, mand. Flere valgmuligheder. Dang it. Jeg synes, det er mest rigtigt, hvis det er, hvis vi er Ryan. Det gør vi. So obvious. Deep inside, I always knew. I just needed the silence around me. To hear what I was feeling. Huha. Hvad siger I igen derude? It took me a while to realize how much I love Ryan. I've been alone and sad for so long. I'd forgotten what it was like to love someone. There you are, my cupcake. Now kiss. Så endte det lykkeligt på en eller anden måde. Og så ja, jeg tror sgu det var det rigtige vi gjorde. Det meste er spillet igen. Jeg føler i hvert fald selv, at mange ting, det var det rigtige at gøre. Så sweet. We traveled as far away as we could. I had to learn to love again. To put my trust in someone, to stop fighting and running away. In short, I had to learn to live. Ryan and I never talked about it again.
Jeg tror også, det er sundt nok ikke at snakke alt for meget om det. Damn, Jody, you hot. As if the other side didn't exist. Prøv at se, hun er glad. Jeg synes, der er mere endnu. What the fuck? Uha. Ligger rigtig og hygger sig bare. Hun ser ud til at have det godt. Det kan jeg godt lide. Dejligt at se, hun smiler. For hvis Jody er glad, så er jeg også glad. Så er Ryan glad, så er vi alle sammen glade. Vi mangler bare Eden. Trist. Men sådan det er. Er det en sten? Eller er det en kokosnød? Vent. Var det ikke ham? Oh! Still here! Yes! Det er fandme Aiden! Det er fandme Aiden, mand! Fantastisk! Super. Ej, man. Det gør mig virkelig glad. Nu er alle sammen glade. Også Aiden. Yes! Det vil lige være manglet. Men nu er han ikke sådan inde i os mere. Tror jeg. Land i Jody. Nu er han bare udenfor. Det er fandme fedt, det er. Yes. Fuck, en god afslutning. I see things at night. Terrifying things. I tell myself it's only nightmares, but I know it's not true. Once Pandora's box is open, can never be closed again. No. Hvad fanden er også... Det er ikke meget rent. Hvad sker der? It's what is about to happen. Så det er ligesom, hun... Det er ligesom, hun kan se frem. Så CIA, de på en eller anden måde får de åbnet en dimension på et tidspunkt. Hu-hu-hu! Jamen, så vil jeg gerne sige tusind tak til jer alle sammen, for at I har været med til at se den her serie, og været med til at spille den sammen med mig. Og det her, det er virkelig en af de fedeste spil, jeg nogensinde har spillet. Altså, og det er bare altid sådan, at PlayStation Exclusives, de er så fucking gode, og det er de bare altid. Men ja, tusind tak til jer, der har set med. Jeg ved, at der er mange, der har set med. Og det sætter jeg rigtig meget pris på. Jeg ved ikke helt endnu, hvad den næste serie skal være. Om det skal være endnu en PlayStation Exclusive. Fordi det har jeg lidt lyst til at spille. Fordi alle dem, jeg har spillet, de har været så gode indtil videre. Men nu må jeg se, hvad jeg kommer til at spille. Det skal jeg lige have fundet ud af. Så igen, for 700.000 gang. Tusind tak til jer, der har set med. Og jeg håber selvfølgelig, at I har nydt det lige så godt. Eller lige så godt, lige så meget som jeg har. Så lige kigge her på den sidste trophy, der hedder Overbevist Dawkins. Trophy, der hedder Sort Solnedgang. Trophy, der hedder Valgte Livet. Trophy, der hedder Slutningen. Og den her, det er så et sølvtrofæ.
eller trophy, dem tror jeg, jeg har fået 3 eller 4. 3 tror jeg måske. 3 eller 4. Der står her, at 36% valgte Ryan. I hvert fald, indtil næste video og serie. Vi ses. Hej hej.